Det var slut på fjerde sæson, men vi tager straks hul på sæson 5 i morgen på samme tid. Efter pausen kan du se med i depotierne, og så er vi klar med aftenens film kl. 21, Anklaget for mord, historien om Amanda Knox. Programmet præsenteres af Statoil Smiles Benzin. Benzin er ikke bare benzin. Programmet blev præsenteret af OB med indføringshylster. Programmet præsenteres af grill- og haveredskaber fra Komplet.dk. Den rej, I skal lave, det er... Samarbejde. En jomfruhummerfrikassé. Jeg fatter ingen brik. Det er fucking løgn. Jeg ved ikke engang, hvad grøntsagen hedder. Sidste minut! Det er fandme op ad bakke. Masterchef, mig og min kok. I morgen kl. 19 på TV3 og via Play.dk. Sagen om Amanda Knox er en af de historier, som på grund af dens drama måtte blive til en film, og du kan se den, Anklaget for mord, historien om Amanda Knox, om en time der efter depotjægerne.